Hej, mit navn er Thomas Kølb Jespersen. Jeg er 21 år og studerer på fjerde semester på Aalborg Universitet på elektronik- og IT-studieretningen. Jeg har altid interesseret mig meget for elektronik og har en baggrund med en HTX-uddannelse, hvor jeg har lavet en masse, og i hvert fald forsøgt at få så meget elektronik ind i mit HTX-studietid som muligt. Nogle af de projekter, jeg har lavet, kan nævnes eksempelvis en værstation, som vi var ude og montere på en havn. Og så har jeg lavet en SMS-alarmeringssystem til at detektere, når der kom vand, og så alarmere brugerne. Så jeg har forsøgt at få så meget elektronik ind som muligt igennem min HTX-tid, og det har kun øget min interesse for elektronik. Nu er jeg så her på Aalborg Universitet, hvor jeg studerer elektronik og IT, og nu er kommet til fjerde semester. De tre første semestre har budt på en masse sjovt og en masse fede projekter. Dem kan nævnes, at vi på første semester, som er om grundlæggende elektroniske systemer, lavede en medicinrobot. Altså, vi var ude og undersøge, hvad der skulle til i samarbejde med Aalborg Sygehus Nord. Hvad der skulle til for at lave en medicinrobot, således at antallet af fejlmedicineringer kunne reduceres. Så vi lavede en robot i Lego for at få den mekaniske konstruktion på plads, og så lavede vi sådan noget elektronik, der kunne sammenkoble de her Mindstorms-motorer med vores elektroniske system, således vi kunne styre vores medicinrobot. På andet semester, semesteret som hedder Dynamiske Systemer, der fik jeg quadcopter koblet ind over. Jeg har en stor passion og hobby for quadcopter og droner. Generelt så har jeg bygget en hel del droner selv. Af dem både quadcopter, altså med 4 rotorer, og hexacopter med 6 rotorer. Og senest så er jeg i gang med at samle en ny en, hvor jeg skal have noget kamerasystem på at se, om jeg kan få den gjort stabilt med det. Men det var fedt, fordi på andet semester med de her dynamiske systemer, der kunne jeg få droner koblet ind over vores projekt. Så vi lavede en autonom quadcopter, som kunne afsøge et område for så at detektere og finde miner. Altså var vi ude og interviewe noget militær i forhold til deres mineryttere, og hvordan de kunne se en quadcopter brugt til at afsøge de her mineramte områder. Og det lykkedes os faktisk at få lavet en løsning, der godt nok kun kunne flyve inde i et aflukket laboratorie, som vi har på universitetet og har mulighed for at benytte os af med det her kamerasystem, der hedder Vicon, således at vi kan få en helt nøjagtig position, og altså på den måde kunne styre vores quadcopter. Men det lykkedes også at få samlet quadcopteren, og faktisk få den gjort i stand til at detektere de her atrapminer, som jo var vores metalskraldespande. Men det var et super fedt semester, fordi jeg fik noget mere erfaring med quadcopterne, og ikke mindst fik mine andre gruppemedlemmer med på ideen. Tredje semester var derimod et af de hårde semester. Der havde vi om analog elektronik, hvor vi så skulle ind og bygge en hi-fi forstærker. Vi byggede os en klasse AB audio forstærker med en 5-bånds motoriseret equalizer. Lidt et særpræget tiltag, men for at få lidt digitalt ind over os, eller i hvert fald lidt digital styring, så lavede vi de her motoriserede fader, således at vi kunne styre vores 5-bånd på equalizeren med en Arduino. Så det lykkedes os at få lavet forstærkeren, som kunne forstærke vores lydsignal fra en mobiltelefon, samtidig med, at vores equalizer kunne regulere på de forskellige bånd. Og ja, det var så semesteret, sidste semester, som nu er veloverstået, og ja, nu er jeg kommet til fjerde semester, som så står på digital elektronik, som jeg glæder mig meget til. Som sagt har jeg længe interesseret mig for elektronik, og nærmest tilbage fra slutningen af folkeskolen, der gik jeg egentlig med en drøm om at starte min egen virksomhed op. Og det har jeg så også gjort. Jeg startede Tigvad Electronics op, som er en elektronikkonsulentvirksomhed, som udvikler elektronik for andre virksomheder, altså får små projekter ind, og så udvikler dem for virksomhederne. Derudover så har jeg haft mig en blog i et godt stykke tid, hvorpå jeg har skrevet om en hel del af de fritidsprojekter, jeg så også går og laver mig. Og derigennem har jeg så også fået skaffet mig arbejde til den her konsulentvirksomhed. Og så er der ikke mindst dronerne, som jeg har den store passion for, som jeg så også har skrevet en del blogindlæg om. Senest er det faktisk lykkedes mig at få et job fra New York University, hvor at der takket være mit blogindlæg omkring noget laser rangefinding, det vil sige, at man måler afstand med en laser, der roterer,
er en professor, der har kontaktet mig, fordi han er i gang med at lave et art project, hvor han så skulle bruge den her laserscanner til at generere nogle lyde og musik, således at han kan lave sig et kunstprojekt. Og det er PT i gang med at udvikle og se, om jeg ikke kan få det til at blive en succes. Men derudover så starter jeg faktisk også en virksomhed, der hedder Balanduino APS, som er et oprindeligt kickstartet projekt med en balancerende robot, som bygger på en Arduino-platform. Så ved siden af studiet, så har jeg både min konsulentvirksomhed og så det her Balanduino, som vi har fået rigtig god succes med, fordi vi nu også er kommet ind på universitetsmarkedet. Det vil sige, at et par universiteter har købt en større sending af vores robotter og faktisk integrerer dem ind i deres undervisning. Og det er super fedt, fordi det giver os nu pludselig muligheden for at få styrket vores marked og komme lidt længere. Det er så faktisk ikke det eneste, fordi at udover at jeg både har studiet, driver de her to virksomheder, og så også er både blogger og ambassadør her på universitetet, så har jeg faktisk også embeddet udvikler hos en 3D-printervirksomhed her i Aalborg, der hedder Created Real. Ude i Created Real, der står jeg for at lave frontboardet, det vil sige styringen af selve printerens funktioner. Ikke selve styringen af printeren, men når at brugerne vil interagere med printeren uden brug af PC. Det vil sige print fra USB og USB-stik og memory stick, jamen så er det igennem det frontboard og softwaren, firmwaren til det her frontboard, som jeg har lavet. Og det har været super fedt at arbejde herude, og er super fedt at arbejde derude, fordi det giver mig mulighed for at udnytte nogle af de kompetencer, jeg får mig igennem studiet, og ikke mindst også få mig noget erhvervserfaring. Og jeg håber lidt, at det kan vise, at der altså også er mulighed for at tage sig tid til fritidsaktiviteter ved siden af studiet. Ikke nødvendigvis lige så mange som jeg har, fordi det er til tider ret travlt, og man skal virkelig være god til at prioritere. Men et eksempel på, at det kan lade sig gøre. Men jeg er nu kommet til fjerde semester, det digitale semester, absolut det semester, jeg forventer at blive det bedste semester. Jeg har en stor interesse for digital elektronik, især inden for min egen virksomhed, Tech Electronics, der er meget af det arbejde, som jeg laver. Det er udvikling på mikroprocessorer og med printudlæg. Og det her digitale semester, det ligger bare så meget op til de her kompetencer, som jeg har mig fra tidligere. Så jeg håber bestemt på at kunne udnytte dem i det her projekt, som vi skal til at lave. Og projektet, det er egentlig en del af et forskningsprojekt sammen med Henrik Schøler, som består i at lave droner, der kan navigere indendørs. Altså er det lykkedes mig at få droner koblet på projektet endnu en gang. Men jeg glæder mig meget til at skulle hjælpe det her forskningsprojekt med at få lavet et nødsystem til den her indendørs navigation. Forskningsprojektet går ud på at udvikle et indendørs navigationssystem, altså lignende GPS, men som droner kan benytte sig af til at navigere blandt eksempelvis varelager, for at kunne arbejde op i højden. Men så frem til det her system, det fejler, så skal der være et nødsystem, dronen kan slå over på og få landet. Og det er så det, som mig og en kammerat skal udvikle ved brug af nogle kameraer. Og forskningsprojektet UA World er en sammenkobling mellem Skywatch, Aalborg Universitet, Games on Track og et par andre virksomheder, og støttet af Innovationsfonden. Så det er jo fedt pludselig at få mulighed for at udvikle noget, der reelt set er en brug af og en potentiel efterspørgsel på. Så vi må se, om vi kan komme i mål med at få det lavet. Vi er i hvert fald i fuld gang med at få analyseret, hvordan vi kan få lavet et kamerasystem til at holde den her drone stabil, så fremt at det egentlig opfundne positioneringssystem fejler. Men generelt så er der super meget at give sig til, og jeg håber på at kunne være den nye blogger og give jer et par gode råd omkring dels de erfaringer, jeg har gjort mig, dels de projekter, jeg har gang i, både fritidsmæssigt og også på studiet. Senest så kommer jeg snart til messen Embedded World, hvor jeg regner med at smide et par oplæg og blogposts omkring den her store elektronikmesse, der foregår i Nürnberg her i slutningen af februar. Det er en messe, hvor der kommer rigtig, rigtig mange forskellige producenter af elektronik, og især embedded elektronik. Messen hedder Embedded World, og en masse store spillere som ST, Texas Instruments, NXP,
Atmel og lignende, de kommer altså her og udstiller deres udviklingsværktøjer og mikroprocessorer. Så det bliver et super spændende og meget relevant besøg, og jeg regner med at poste et par videoer derfra undervejs. Og ellers så er der åben hus, som I endelig ikke må glemme. Der er åben hus på Aalborg Universitet den 4. marts, hvor jeg også vil være at finde i standområdet, og også vil være at finde til oplæg. Så kig forbi Aalborg Universitet den 4. marts, hvis I er interesseret i at høre mere om vores uddannelser, og hvilke muligheder der faktisk er på Aalborg Universitet. Men ellers så vil jeg sige tak herfra, og fortsat god dag.